Hvis nu man skulle dele de forskellige hunderacer ind i Hogwarts-kollegier, hvilken hunderace ville så ligge i hvilket kollegie? Det skal jeg svare jer på. En Labrador. Et klassisk eksempel på en Gryffindor. God helt ind til hjertet og ville gøre idiotiske ting for at gøre det rigtige og redde sin ejer. En fransk bulldog. En klassisk Hufflepuff. Vil aldrig gøre en flue fortræd. Sød, cute, hyggelig. En husky. En husky er intelligent, en stræber, klog. Huskies Slytherin. En border collie. Mega klog. Klar Ravenclaw. Ingen tvivl om det. Golden Retriever. Den ligger meget imellem en Hufflepuff og en Gryffindor, men jeg tror simpelthen, at de kommer en Gryffindor, fordi de igen ville kunne lave dumdristige ting, fordi de tror på, at det er det rigtige. En mops. Klar Hufflepuff. Igen, der er slet ikke noget at diskutere her. En schæfer. Total Slytherin. En rigtig klog hund, der